Så var det jo så et husmandssted, kaldte man ikke den engang? Det var husmandssted. Ja, det var det var, ikke også? Ja. Men det kunne slet gå det, for vi fik ikke noget for mælken. Nej. Fik et sådan 25-30 øre for et æg, og det kunne slet køre rundt. Ej, det var der største fejltagelse, jeg lavede. Men efter de drenge, de sagde, de har altid så, ja, det var godt, vi flyttede til. Ja. De havde jo en god barndom. Ja, Bent Life. Ja, de havde jo der, ja, de havde jo 100 kaniner i årgang, og de drev med jo. Jo, og siger til Leif der, jamen vi havde en god barndom, fatter, så det tænkte vi slet over, da jeg var fattig, da jeg mor i vold. Og jeg kunne så tydeligt, hvis jeg rejste derned fra, for jeg kom i spektakel med dem jo. Ja. Vi kunne jo gå lige op og ned af hinanden, og ikke sige et ord til hinanden, det var en hel måned eller 2. Jeg vil ikke give sig, og jeg vil heller ikke give dem. Nej, det var slet til ham med at gøre det der. Så var det, jeg sagde, nu bliver jeg, så kan du gøre ved det, hvad du vil, så jeg vil lidt mere. Og jeg var måske også lidt hård ved ham, for jeg sagde, at du er rigtig gammel røvhul, sagde jeg, for du kan kraftsus med det her med at gøre. Hvad fanden dans med den? Ja, jeg var hård, det ved jeg da godt. Så sagde jeg, og Inger, det var noget for hård ved ham. Jamen, det kan godt være, sagde jeg, man har bare sgu et gammelt røvhul. Og der var der noget med, selv mig kun var de 65 nu, har kommet aldrig ned og så gav en hånd med dig. Og det var jo ingen alder. Nej, man har kommet skudt, du, og var et mærkeligt menneske. Og jeg kan tydeligt huske, at vi havde nogle gode venner. Ejkel og Grete hed de boede jo i det hus, der så blev brækket ned. Vi var meget sammen igen mange år. Så kom de og hørte, om vi var med på en lille ferie, på en 2-3 dage ferie. Ja, det skudt nemt, når jeg skal passe landbruget og køre. Jeg var bændt 11 år. Og det har jeg jo fortroligt gennem mange år. Så siger jeg nemt til Knæde, tror du kan passe dem? Og jeg regner jo med, at han gammel vil godt gå ned og hjælpe med at slå Lucian og sådan noget. Jamen, det... Tror du, der er knægt der, du... Her har jeg skulle passe dem og fået køerne på græs. Jeg var 6 køer, jo. Og griser og alt sådan noget, og han så passe. Der er gamle kom skudt ned og hjælpe ham, du. Det er utroligt. Ja. Men så min mor, for han var kun 11 år, han var selv nede og slå Lucian hver morgen til den, du, om aftenen. Og der har jeg jo fortrudt mange år. Ved du hvad, så vi kom hjem, den er gået, Bent. Jeg tog det sove, far, så, fordi jeg skulle jo have mælken med om morgenen. Ja, jeg lærte at bruge magtmaskinen og alt det der. Hvad var det så for, du spiste da? Jeg har taget noget havregryn. Og det var jo godt nok sur, for det kunne jo godt have hjulpet ham. Ja, det var sgu synd, men han var i krus som abskald. Ja. Det var utroligt, og han var så glad ved dyr. Ja. Ja, det var helt utroligt. Jeg havde en grisjo for eksempel, der skulle have grise, og han sagde troligt, det var skulle se, da de kom grisene. Ja. Det var Bent, det var den store af dem. Det var Bent. Ja. Jo, når vi var op til kaffe, så kom han. Far, kan du lige komme ned og se, hvor der er så mærkeligt ved grisene? Der har han skulle få det en 12-14 stykker. Ja. Men de var deforme alle sammen. Ja, jeg var slået dem alle sammen ihjel. Ja, det var en skam, nu kalder os kønne grise nu, men de er jo fuldstændig at forme. Det kunne det. Så der må de jo slå dem ihjel der engang. Der var jeg uheldig. Og så havde jeg købt en grisjo nede ved Alfred skov. Der fødte indtil dødfødte grise. Det var så uheldigt. Ja, det var uheldigt, og der var jo ikke rigtig nogen penge at gøre med i forvejen. Der var ingen penge at gøre med. Nej. Så det... Men han var dygtig, der drejede der, for hver gang jeg kom hjem fra skole, så har man tøjet og så ud i marken til mig. Og jeg sagde så tit til ham, når vi var læst op,
og skulle absolut følge med mig, så sagde jeg det noget roligt, dreng, sagde jeg. Jeg skal nok komme om i Don sige og hjælpe dig, jo. Jeg var i grusom opskab, det var hvad jeg skulle sige. Og der var Leif jo lidt mere bandit, jo. Ja. Og det var for det meste band, der passede i 100 kaniner. Ja, det var det. Men når de skulle sælge, så var sådan med ude, for det var også hans kaniner. Og det var da hans de bedste. Og der stod og fandt sig i en vasse. Der var over for kaninerne der. Og Leif har fået en luftbøsse. Så putter han jo bygkæren i. Så skyer han jo den store i røven. Så det er, hold op, Leif, med det der, det går ondt. Og så ringer han om og viger igen, så skyer ham igen. Jeg kan huske, at så jeg vaske over i vaskerunden ved mælkspanden. Og jeg har set det. Så pludselig så tager der en stor skulle ligge ved ham. Og så fik han et par. Da der lille, han røg jo på ham. Der var jo kun de her 8-9 år. Jeg har været 9 år. Jeg var bændt ved 12. Og der lille, han ryger på ham igen. Når så bruger han store skulle pludselig stikker ham ind, du. Det vil sige, at han fik jo en stor pul her. Men han røg på ham igen. Så tager han store ham, du, og det var plort der, og så svinger ham lige rundt, så giver han slip, og han ryger lige på en bjerg igen af plort. Der tror du, han røg op igen. Så tager han, nej, nu må jeg hellere blande mig lidt. Og så røg jeg, og så holder jeg op, sagde jeg. Og så kunne du gå ind til mor og blive vasket. Ja, han var værre, lille bandit. Han var lige modsat. Det var tit Ingrid, hun havde fat i sin klubsko. Og det var med gummi på. Og så fik han noget tæt. Han var værre landbånd. Men det var det eneste far, der kunne lide. Ja, det var det. Ja, jeg kunne godt lide band. Nå. Nej, jeg kunne godt lide band. Jeg ved, og det var det bedste af dem. Min mor der, hun var jo så glad ved ham. Og har hentet ting, og har hentet alt muligt ting, og men så kom min mor i dag, så sagde hun noget. Ja, og I laver forskel på de børn, sagde hun. Hvor Bent er så god som dag, jeg laver, så, og I favoriserer det. Det gør vi sgu, mor, sagde jeg. Jo, det gør I. For ham der er en lille lapper, han må alting. Det var røv, så jeg vil lave op forskel. Men det var pudsigt, du, for Leif, han kunne godt tillade sig at være fræk over for den gamle. En gang jeg var oppe og skulle hente noget, så kommer også den gamle ud deroppe. Hvad roer du i skaven der? Kan du se at komme ned? Ja, jeg skal da hente en skål, sagde jeg, fordi jeg er ved at lave til grismad dernede. Du skal gå og ro her. Og så tog han det alligevel. Så kommer jeg lige et stykke ned ad trappen, så råber der, du kan bare holde kæft, din gamle røvhul. Og så, når jeg kom hjem fra skole, så skulle de også op og spille kort. Og jeg kunne godt lade være at grine, du, for den gamle har vi så gerne drille. Og så har jeg talt, så skal du låne en krone? Og så var det en dag, der var så råbte op, der skal vi have aftensmad, der var klokken godt 6. Og så kommer jeg jo der, og har fløjt jo ned ad trappen, så sagde jeg jo til hende, har sgu taget i dag, og jeg kan ham sgu noget. Og ned igennem køkkenet derude i gangen. Og så skulle jeg læse lige bag, og så stod det jo. Og så læste jeg tilbage igen, så var det lidt, så kommer jeg igen, vi kunne se noget fra mig. Jamen så har jeg taget. Ja, mere skulle da ikke til. Nej, så kunne jeg komme og sige, hvad tager du, Leif? Ja, og nøjagtigt ligesom til min far der, han kunne drille over Leif. Men han kunne tåle selv, at du drille, når den kom der. Du har et fint billede her, Hans, af din mor og din far. Ja. Om vi lige skulle, jeg kan lige holde det op og vise det, så kan du, ja, det kan du også selv gøre, det er så fint. Ja, det var min mor og far. Det holdt Nulles konfirmation. Og ved du hvad, de havde jo en skudøret penge, men
det skulle altså holdes, når det var helt at have konfirmation. Ja. Jo. Jamen, det var utroligt, han var så glad, når han lille der. Ja. Jo, hun kunne... Ved du hvad? Da hun begyndte at gik i skole også, så blev det også det her med, jamen, far, kan hjælpe få et lille cykel? Nej, der er lidt råd til. Jamen far, de har det aldrig, jo. Nå, det kan godt være. Og der var jeg jo hjemme der engang. Så gik der et lille stykke tid, så skulle vi over i marken, så sagde jeg til mor, hvor fatter du af? Jeg har kørt op i byen. Nå. Så en time efter, der kommer med en lille cykel på nakken. Ja, og så fik hun sin cykel, du. Ja, ved du hvad, bare hun gik hen og tog om ugen om halsen. Lille far, må hjem, nå. Der var jo sådan de rigtig kærlige følelser. Nej. Men fra hun var lille af, om vinteren, hun skulle i seng, og have på det ene, så skulle døren jo så halvt åben. Så sagde jeg, så lugter døren der, skulle så koldt i ugen over. Ja, men ja, jeg ved ikke, se hvad Fry siger, så røste han kom sig op. Så gik han her og satte sig ved siden, på siden af sengen, og holdt det i hånden, og så til hun sov. Så kommer hun ud igen. Man må da se noget på hende. Jeg vidste jo ingen følelser, der gamle der. Nej, der var ingen følelser der, det skulle vi ikke se. Nej. Men så var det jo dengang der, hun så blev de her 12 år, hun var hernede. Og jeg havde snakket med mor i 2-3 måneder. Og mor, hun græd jo dengang. Nå skal jeg altså ned, og så skal far altså få, sagde hun. Nå, så dagen efter jeg kom hjem fra arbejde, så sagde nå, der gik det nu. Var du så dernede? Ja. Og han gik ud, og så hakkede ud i jordbærne, sagde hun. Og så havde jeg så far, og jeg skulle give ham skæld ud, så far, og så græd far, sagde han. Det er sgu løgn, sagde jo, og så skægget, sagde hun, og så rette tårerne ned af hans skæg. Hvad så? Ja, så tog jeg ugen om far i stedet for. Jeg tænkte, og så, men hun var en lille møgtøs sådan set, hun rejste jo så til København, hun var 19-20 år. Hun kom næsten aldrig hjem besøgt i gamle. Nej. Og det var synd jo. Det var sådan set synd, du, men vi kunne jo så aldrig, den gamle vidste aldrig sine følelser. Nej. Nej. Men gjorde din mor det så? Ja, mor, hun var den bedste mor i hele verden for mig. Ja. Hvor hun gjorde på mig. Jeg var jo det her 12-13 år, jeg var jo et helt hoved større end hende. Ja. Så skal jeg i skole, han så. Ja, jeg sad på et bælge der. Ja, så skal du se, at du er færdig. Så kom hun, og hun vaskede mig i hovedet og revet mit hår. Ja, jeg var i slampert, for jeg undede jo. Og så kom hun jo brændende kuldstykker i min træsko. Så det var varme, for det om vinteren der, vi havde jo kun træsko. Ja. Og når så lå du ved, jeg havde halv meter sne, så havde vi jo både før, og vi sad med i skolen hele dagen der. Det var egentlig mærkeligt, vi blev syge, og vi havde ikke undertøj. Det var der et råd til, jo. Når jeg stod op om morgenen, det var lige med bare rå. Så lige et par bukser, du var så en striktrøje, og en gammel ekstra. Det var alt, hvad vi her gik i. Der kunne ikke blive råd til dem, der tænkte vi jo over det, der. Men vi blev syge, du. Det er jo mærkeligt. Og jeg kan også huske, når vi så skulle på udflugt, der ville vi jo også gerne med. Så måtte mor, når jeg sov til middag, så gik hun jo her læste en 10 op. Der kunne vi så få en sodavand for. Det var jo en stor dag, når vi så kunne komme med på udflugt, og så kunne få en sodavand. Ja, men mor. Og ja, det er jo så tit, du om vinteren, hun strikker altid. Strømper og strikbluser.
Så hun strikker altid. Selv når det var mørkt, så kunne hun sige, at hun har fortalt historier. Og det ved jeg nu bagefter, det var jo for at spare på petroleum. Vi har jo petroleumslamper. Så fortalte hun nogle historier, og strikpengene gik hele tiden i mørket, du. Det kunne hun. Det er lidt mærkeligt. Hvad hun har strikket af strømper. Og jeg husker lige så tydeligt, at vi så boede dernede. Og så, det glemmer Leif jo heller. Og jeg synes, det var så synd for far, sagde han. Det var så meget, at vi fik julegaver alle sammen, og far fik et par strømper. Julegave. Der fik jeg et par hjemstrikkede strømper af min mor. Og det var jeg så meget tilfreds med, jo. Bare årene fik lidt, jo. Jo. Men det strikkede hun så utallige, hvad hun har strikket af striktrøjer til os, og strømper. Det var det varmeste del, vi havde dengang. Ja, det er sgu pudsigt, hvad? Nej, men så bortset fra det der, du ved, jeg snakker om Karl. Ja. Jeg var 10 år ved Karl. Din legekammerat over på Landsø. Det var mit bedste legekammerat. Og han kom ikke så 10 år til mig. Det er så, der tænkte jeg noget slet over dengang. Jeg var 10 år ved Karl. Og Peter Hansen og Marie hed hun. Hun var et dejligt menneske, Marie. Jeg var tit, jeg fik kakao og boller. Det var jo store dag. Så var det i gang. Der var det over, de havde jo en stor mølle. Og der kravlede vi jo op i. Det var det ved middagstid. Og Karl Jørgensen og Karl Jørgensen. Ja, der var så bare kravlet op, sagde jeg. Frau, der stod pludselig så røg vinduet op. Karl, du ved, at vi sover til middag. Går du så er der hvad? Og så dig, han, så kan du gå hjem. Ja, så måtte jeg jo luske hjem. Og der gik nogle andre dage, så kom jeg jo igen. Karl havde jo lavet sådan nogle ålsakse. Ja. Ja, og så vi ned, og så kunne far ål. Ja. Og hver Karl kunne sørge for sådan et spand fuld ål, lige lå der en time og 2 timer. Bare ved at gå og løfte klogert. Og så var der ikke mere vand sådan. Det var når det var lavvand. Og det kunne ikke gøre, altså, så huggede vi bare ålene. Og så her vi så meget, så gik vi rundt ved nogle af naboerne og hørte, om de ville have ål. Nej, vi har tid til at ordne de ål. Der ville de skulle ikke have ål. Nå. Så har jeg lavet sådan nogle små spy, den her størrelse. Fladfiskene, de ligger altid med hovedet op, jo. Ja. Og så kunne vi rigtig sommer, der var klar ved, så kunne vi se dem, så kunne vi hugge dem med spyene. Så, ja, hvad er det? Jeg synes, jeg havde en god barndom. Og taget med min far, kunne jeg snakke med. Nej, men det var vel ikke kun dig, så han ikke kunne snakke med. Det var vel I alle sammen, så på nær den lille. Ja, vi kunne snakke med ham. Du skal ikke komme med bekymre eller noget til ham. Nej. Der er jeg gjort en gang. Det er jo færdigt. Bare det må du tale om. Du må tale råd der ikke. Sådan var det gamle der. Men han har også præget af sin barndom. Han kom jo ud og tjene ved over 6 år jo. Og der kom jeg så ud til den bund der, hvor han havde det så godt. Han skulle have 2 kroner om året og et par træsko. Der kom også ud, og så havde de jo får, og det var kunne der en lille lort i et hul. Så kom jeg hjem, og så fik han en røvfuld af bund i det. Ude ved mødten. Og han fortalte ellers aldrig noget om sin barndom dengang. Ja, så kom igen min mor i gang der. Men så kom konen nu, det var hende, at det her gården, hun havde giftet sig med ham der, han var forkant. Og så kom hun ud, og så havde hun så sagde han, hvad søren spiller du der egentlig? Du skal slå lille og Jørgen. Og nu kan du prøve på det igen, sagde hun, for hvem er kommet med gårde? Og så tog hun mig ved hånden, sagde, og så kom jeg ind, så fik jeg et stort stykke brudt sukkervand. Og så lille og Jørgen sagde, så kan du gå igen, men du skal komme ind til mig igen, hvis der har rørt dig igen. Og det gjorde han aldrig mere.
Altså så. Ja. Men så i min barndom der, har jo altid stæv for, hvor jeg fortalte mig alle naboen dernede. Jeg er jo Knud, og så var der en, vi kaldte Johannes Schmidt. Det var noget forfærdeligt nu, hvor vi var så mange børn, og så kunne børnene heller blive hinanden. Nej. Så var det gang, Johannes Schmidt har kørt jo mælk der. Nej, det kom til at fatter har lånt hans rive. Og Johannes der har lånt 50 pund kartofler. Når så kommer hans datter op og skal låne, eller have riven igen, så siger der i gamle jo, så kan du gå hjem og sige til din far, at han kan komme med de 50 pund kartofler. 10 minutter, der stod her, det er op Johannes Svend. Det var så de store en. Kommer ind, så siger han der i gamle, jeg kommer ind for, og så får en kop kaffe. Jeg skal sætte og drikke din elendige møgkaffe her, så du kan bare udlevere min riv. Og så ryger der i gamle år. Kan du komme ud, så? Og det skal fandme være nu. Fatter var jo ret stor. Der var jo sådan et stort stykke højere. Jeg var ret gammel. Så ryger de samme derude i gangen. Og jeg kan huske, jeg havde altid det med, og så holdt jeg mig for ørerne. Og så kom der gamle ord ind. Og de slog stiv. Så kom der gamle ord på. Og så skulle jeg huske lige så tydeligt, og så er der gamle, når kværker jeg dig fandme sig, de forbandede møghunden. Og da når der er store, så kommer op og så løber ud. Så ude for en sugven, så over, og de gamle forbandede møghunder, og hvad sagde det jo? Jeg er gamle røg, og så kommer han afsted. Men så kører der mælk, og der kommer op. Og så lige, jeg var med dernede, og vi stod dernede og har lige fået mælken op. Så kommer jeg op på mælkbrøden, så lægger han lige tømmen sammen, og så driver han der gamle en over bagud. Så der gamle har ryger om på jorden. Jeg mistede sgu bevidstheden et øjeblik der, og han ramte lige med knuden der. Ja, det er mærkeligt. Det er jo barske tider. Så tog der ikke komme op med mælken. Nej. Så kom hele bestyrelsen ned op fra Ørslev Maleri. Og så fik han så at vide, hvis det kan aflevere der mælk der, så skal du køre mælk mere. Og så måtte fatter jo lov, og aldrig rørt ham mere. Nej. Det må han så lov. Det var værre noget, så han kunne ikke sammen med min nabo, det hed Knud Knudsen og Rasmine. Så var der Viggo og Anna, dem kunne han heller ikke med. Så var der Lauras, og det er et dumt skik. Og så, ja, så lagde de jo sammen til en høstmaskine, de der naboer. Men de spurgte jo ikke ned fra. Her slog du alt korn med le. Og min mor gik og bandt det op på en 4-5 tønder land. Jamen, det var jo utroligt. Jeg kunne holde til det. Jeg vil indrømme, at jeg var i sligerne i gamle, det var. Og jeg var også dygtig. Det var jeg. Jeg var dygtig landmand. For vi har aldrig sultet eller frossen. Det har vi så med. Men jeg kunne aldrig se en dag engang der. Jeg tror, jeg har været mere end 7 år. Jeg kunne godt se, at min mor, hun havde ikke noget. Hverken sko eller fin kjole eller frakke. Eller. Så er jeg ved at være 7 år. Når jeg blev stormor, så skal du sørge med at få en ny frakke og nogle sko. Ja, det er godt mit dag. Så kom jeg ned på Indgård i det her hjem. Ved jeg så er ved at knap et halvt år. Så har jeg sparet lidt sammen med de 25 kroner. Så tog jeg sagde til Søren, jeg skal have fri lov. Nå, er det noget vanligt? Ja, det var det. Så var jeg oppe, og så sagde jeg, mor, nu skal vi i byen. Der kørte rutbilerne, der ikke op i Hersum. De stod altid ved det ved Peter. Ja. På gården der. Ja. Ligesom på sprøjtehuset, ja. Ned mod Ølrum. Ja. Ja. Der var vi med op og med der.
der var vi inde, og der kan jeg huske lidt så tydeligt, der var vi inde og købe et par sko, og så en fragt til hende. Og det holdt jeg. Og så var det, jeg kom op og tjene på Emlo-møllen. Og har været der et år siden. Og så har jeg sparet penge sammen til. Hun havde ingen cykel heller. Så var jeg oppe ved en, der hed Kai Stengler. Det var cykelsmæk. Jeg havde så mange brugte cykler og sådan noget. Så var jeg oppe og se på i flot brugt cykel. Men vel, der kostede sgu 200 kroner dengang. Det var sgu dyrt. Så sagde jeg, ja, jeg har kun 80 kroner. Nå, jamen, så kan du bare opbetale resten sammen. Og så var det jo i fødselsdag, der var nede. Nå, så blev jeg det ned, det var, ja, det havde været lys og sommer. Og mor, hun var altid, når det var, du ved, jul og alt sådan noget, der var hun ligesom et barn, det skulle laves det hele. Og, når så kom jeg ind, og der var, hvad skulle jeg, hun pressede altid med kaffe, og jeg vidste, og så vimsede hun rundt, og så siger hun, ved du hvad dag det er? Nej, det er sådan. Jamen det er min fødselsdag. Er det det, mor? Så ja. Så drak vi jo kaffen færdig. Så siger jeg, nå mor, vil du lige med herude? Jeg har sat den ude i gården. Vil du med herude? Ja, hvad skal vi da? Så kom vi ud, og jeg har sat den derude, så siger jeg, der er din fødselsdagsgave. Nej, og der var så fin med fine frakkeskommer og hele på. Og ja, det er din fødselsdagsgave. Jamen, drej dog, så det skulle du da have gjort. Og så græder hun. Og ved du hvad, Peter, det var jo sjovt at så give sådan nogle gaver. For de var så taknemmelige. Det er de jo i dag. Det er slet sådan taknemmelige i dag, børnene, når vi giver dem noget. Men det var de der i gang, bare vi gav dem en lille smule, du. Men hun har sgu godt gjort mig for os, du får ved hvad ved jeg kunne komme hjem med alt mit beskidt tøj, jo. Og der gav du ved, der var det jo vaskebræt. Det var jo ikke noget med en maskine, de kunne bare sætte i gang. Hun skulle jo stå der og vaske, jo. Jo. Hun var en af de bedste kvinder, og jeg kendte i hele mit liv. Hende der som min kone. Ja. Hvor hun har gjort noget for os, og det skal jeg love for. Det er et lille dejligt menneske. Og hun slæg og slævede altid. Og hun kunne synge og danse. Og hun lærte os at danse. Og hun var glad. Når hun så var rigtig glad og gik og fløjte eller noget, så kunne der gamle så. Der er 18 år går fløjt for. Nej, så. Nej, det var ikke noget ventet. Jo, hun lærte mig alle de gamle sange. Du ved, Alperosen og alt sådan noget. Ja. Og der har jeg forresten, hun kom hjem i gang for mange år siden. Og der fik jeg der her for 50 år siden. Der er her mundharpe. Ja. Ja. Jeg var så stolt af dig, og det var hun så, at hun kunne give dig. Der er her. Der sidder jeg også et knop herude, men der faldt ned i gang, og så brækte der af. Jeg har aldrig fået det lavet. Det er sådan en, du ved, vi kan vibrere med. Ja. Ja. Men jeg spiller jo aldrig på den mere. Men den fik du af din mor. Hvad? Den fik du af din mor. Ja. Det er mange år siden, jeg har spillet på den her. Og så tager vi jo øvelsen efterhånden. Men der er 50 år. Og før han kunne jeg godt spille på den, men det ja, sådan, jeg har ikke rigtig haft luft til det heller. Nej.
Ja, jeg kan altså huske det nu. Ja. Men der skal meget luft til.